Unuaccio. Og en flad bold, og så er der mål. Der er mål til FC Midtjylland. Rilwan Hassan, der efter knap 12 minutter bringer gæsterne fra Herning foran. Og se, han er fuldstændig upresset. En relativt simpel bold i dybden på Unuaccio. Rilwan Hassan lå i ryggen på forsvaret, og ja, en let scoring. Et relativt simpelt mål. Og hverken Reze eller Lump kigger på Hassan, og det betyder, at han står fuldstændig fri. Reze, som ikke når frem til en Lump, der står og hænger lidt bagerst i feltet, og jubel hos Kenneth Andersen, Midtjyllands træner. De presser tilbage i store dele, men man ved bare, lige pludselig så kommer der en kontra. Nu prøver Horsens igen. Er det en god tur, han tager der? Det er en rigtig god tur, og en kæmpe afslutning, kæmpe chance og mål. Målscorer Oliver Drost. Og så er der udlignet i Horsens. Vi har afvist det hele. Her ser vi allerførst en god detalje. Jeg tror, det er Junker, der ligger ned derude. Det er Svitsenko, der slet ikke hænger på. Han satte sig for meget på, at han spiller en skråt tilbage i første omgang. Så en fin, svær pasning. Og så en rigtig angriberscoring. Ind omkring det lille felt. Flat, sikkert i mål. Ja, stærkt. Det er med udgangspunkt i det, de siger, Kenneth Andersen og Bo Henriksen. Så venter der jo sådan en sjov anden halvleg. Måske starter underholdningen allerede her. Afslutning i hvert fald. Og mål! 1-0. Eller 2-1, undskyld, til FC Midtjylland efter bare 40 sekunder. Fordi alt, han har set og snakket om i halvlegen, det falder ligesom til jorden her. Kommer ned. Og det er altså rigtig, rigtig, rigtig fint sparket ind af Alexander Scholz. Det er det. For det er alligevel... Det er udenfor. Det er langt udefra. Det er uden for cirklen. Ja, det er langt udefra. Mads Dørn Djikosen ligger også fint der. Jeg kan godt se, at han er i en skidt position. Der får man en fin vinkel, hvor man bare ser, at den skrues stille og roligt ind. Vikheim skal kigge modsat. Ja, han skal gøre det nu. Det bliver Unuaccio. Og så lukker han kampen med en spidsfindighed. Chipper den ind over Mendoza. Hvis vi kigger her på billederne, kan vi se, hvor fri Rilwan Hassan også er derovre. Fint, så er det en af Unuaccio, der bare stille og roligt går dybt i den. Men lykkes med at få Hvidkaren, men lykkes ikke helt, at det var ham, der skulle lukke og slukke på en kontra, men han sætter den op, må man sige. Det han gjort på flere lejligheder. Det er ikke første gang, han sætter Unuaccio op i dag til en 100% chance, og den her gang lykkes det så. Og jeg får lige en lille myser der. Tak for den.